Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så vil jeg vise jer, hvordan jeg laver mine negle, og det bliver bare gennemsigtigt den her gang, fordi jeg lige har pillet mine andre negle af. Så de er sådan lidt crusty, så derfor så vil jeg gerne have noget gennemsigtigt på, som kunne forstærke mine negle lidt. Så nu kommer I med til, hvordan jeg gør det. Så ja, lad os komme i gang med videoen. Så skal jeg file alle mine negle med den her fil fra Candy i en 180. Og grunden til, at jeg skal file mine negle, det er at få filet rester og gel og lim af. Så det får jeg lige gjort, og så kommer næste step. Nu går jeg ind med noget, der hedder primer, og det gør egentlig bare, at det renser mine negle og gør mine negle klar til, der kommer noget gel på. Så skal der base coat på, og det er egentlig bare det nederste gennemsigtige lag. Så ja, nu gør jeg det. Så skal jeg have topcoat på, og det er det sidste gennemsigtige lag, og det er det, jeg har glemt at fortælle, men alle mine produkter skal altså ind i en UV-lampe. Så ja. Så filer jeg min negle endnu en gang med en 100 ud af 180, og jeg filer den lige herude i siderne for lige at få det bedste look, som jeg overhovedet kunne få. Og jeg siger, ja, det gør jeg lige. Så skal jeg have en negleolie på, og så får I det færdige resultat af neglene her. Det er egentlig bare neglene, så håber I har nydt videoen. Hej hej!